Det, jeg glæder mig mest til ved konkurrencen i Rusland, det er nok, at, altså nok det hele, altså hele oplevelsen. Så glæder jeg mig rigtig meget til at ligesom komme derud og vise, hvad jeg kan, og ligesom at slå til, og sådan nu det nu. Jeg har aldrig været i Rusland, så det bliver rigtig fedt ligesom at se både madkultur, men også hvordan man begår sig i Rusland. Det, jeg glæder mig mest til VM, det er nok selve oplevelsen, og så ligesom også at komme ned og se, hvad de andre har tænkt. Og se, hvad landene egentlig også har indvirkning på, hvad det er, hvad man laver. Altså at vinde DM, det var helt vildt. Og jeg måtte faktisk flere gange, mens jeg stod på scenen, lige huske at kigge ned, fordi jeg kunne ikke mærke, at jeg stod på gulvet. Det var helt vildt. Og mange af de ting, man ligesom oplevede den dag, og mange af de ting, der sådan gik gennem hovedet på en, det er faktisk også mere eller mindre forsvundet, fordi det var vildt. Jeg havde snakket med en af de andre deltagere om. Vi havde sådan lidt joket om, at det ville være fint nok bare at få en anden plads, fordi så havde man klaret sig godt. Min mor havde for en sikkerheds skyld taget en flaske champagne med, som jeg synes, at det var lidt mærkeligt, ikke? Så fik vi lige et glas champagne der til DM. Og de synes jo bare, det er mega fedt. Altså, det er jo også bare blære på en eller anden måde. At være med på landsholdet, det giver et sammenhold på en måde, som slet ikke er til at forstå. Altså. Det er en super god flok mennesker, og der er jo en masse andre fag, og det bliver spændende at se og høre, hvordan de andre de klarer sig. Håber man jo bare, at der er en af os 14 eller flere, der kommer hjem med noget metal.